What up, boys and girls, og velkommen til Hearthstone. Like, hvis du er nede med de der Hearthstone-videoer. Jeg ved, der er nogle få af jer derude, som godt kan lide Hearthstone-videoer. Ikke så mange, men der er nogle af jer. Og I bliver pleased i den her video, fordi jeg spiller Dragon Hunter. Og det er Highlander. Dragon Hunter. Og det er med en helt ny Jaina Hero. Så det er ikke dumt. Jeg nyder faktisk at hoppe fra Hunter til Water Overwatch lige nu. Alright, last dog. Alright, Highlander. Så der er kun ét af hvert kort her i, men det betyder også, at vi har nogle af de der virkelig stærke kort, som eksempelvis Reno Jackson, der healer hele vores deck. Vi har også et kort, som jeg aldrig har spillet med før, som jeg lige har lavet. Hvad er det? Zephyrus the Great. If your deck has no duplicates, wish for the perfect card. Det glæder mig virkelig til at prøve. Hvis jeg trækker kortet ind, jeg selvfølgelig har tabt. Det kan jeg selvfølgelig ikke garantere, at jeg gør, men sådan, det er jo nok en gang. Alright. Så langt så godt. Hero power in the face. Sylvanas uten Dark Shadow Arrow. Det er det, jeg kan lide. Med den nye Sylvanas hero her. Alright. Oh no. Kunne også godt se ud til, at han er in it for the long run. Battlecry discover a dragon. Nice. Add a random legendary minion to your hand. Okay. Den tror jeg, skulle vi tage. Max value. Bliver den frostbolted, den her? Bliver den frostbolted. Den bliver fireblastet. Fair enough. Evasive Feywing, den bliver træls for ham, fordi den kan han ikke ramme med hans abilities. Hvad er den? If you hold a dragon, you want to attack and rush. Okay, jeg skal lige vende mig til de her kort. Der er nogle stykker af dem, jeg ikke har set før. Den her, den får han lidt svært ved at håndtere. Det kan være, vi skal prøve eller den. Staying alive, staying alive, fordi at this jungle hides many secrets. Det er yber value, han er ude i hvert fald her. Hvilket er helt fair. It is very fair. Vi kunne... den kan faktisk rush lige ind i den. Og dræbe den. Og holde min 5-4 i live, som han ikke kan target. I'm just saying. Så har vi stadigvæk boardet. Og vi har fået damage i hans face. Og næste tur, så kan vi Deathstalker Rexxar, som jeg godt kunne finde på at gøre. Bare for ultimate value. Alright. Deal 2 damage. Det kunne man også vælge at gøre. Jeg tror også bare, vi spiller Rexxar. Bum bum. Rexxar! For the ultimate value. Så kan vi nemlig lave zombies til resten af gamet. Build a beast. Det er ikke dumt. Alright. Vi har så meget value, det fatter man slet ikke. Det har han også til gengæld. Det er fair nok. He got all kinds of value. Der har vi Reno. Det er også lækkert. Deal 2 damage if you're holding a dragon. Oh well. Jeg tror, vi gemmer deadly shot indtil hans TT Pyros kommer ned, for den er bare træls. So what to do? Deal 1 damage to all other minions. Hvilket vil være lidt sexy faktisk, fordi så kan vi gøre nogle træls ting ved ham. Ja. Let's do that. Oh, det var great beast. Lad os se, om vi kan få et eller andet sindssygt. Discover beast. Det er også... Det er alle typer af kort. Den kunne vi egentlig godt bruge for at activate nogle ting. Stealth poisonous. Det er bare et træls kort at spille mod sådan generelt. Især hvis han har nogle big ass minions. Boy. Jeg tror, det her det bliver verdens længste value game. Altså, no kidding. Det her game, det bliver sådan en halvtimes value game. Men det er fair nok. Så må det blive det. Ja, han spiller også Highlander, tror jeg. Okay. Fik han heldigvis ikke det vilde ud af. Så vi har 8 mana. What do we want to do with that mana? Vi kan lave 2 skade til den, og så fjerne den. Vi kan også bare draw et card, men vi har masser af kort. Det er jo ikke det, vi kan spille... Til gengæld så kan vi add en legendary, så det gør vi også lige her. Yum. Transform into one of Loti's 4 dinosaur forms. Det kort, det har jeg faktisk ikke. Det er druid kort, jeg ikke har. Selvom druid og priest er min main, så er det faktisk et druid kort, jeg ikke har. Right there. Mhm. Så, ja.
Så han får rent faktisk lov til at keep den der på bordet. Så er spørgsmålet, der kommer et clear her nu. Ah, det kan han vist ikke. Reality. Okay, det gør der. Der kommer en fire. Nej, det gør sgu ikke. What? Jeg tror, der kommer sådan en, den der laver 4 skade til alt. Kazakus, det har jeg vel også i det dæk her. Hvorfor er der ingen Kazakus i det dæk her? Hvem har lavet det dæk her? Boy, are you stupid? Han skal da direkte i. Vi skal ud og smide et kort ud, og så skal Kazakus ind i det dæk her. Hvorfor er der ingen Kazakus i det her dæk? Are you kidding me? That is very stupid. Okay. Hvad skal vi bruge 9 mana til? 9 mana. Vi fjerner den der, så får han ikke mere armor i hvert fald. Så kan vi lige fyre ind i den der. Og det tænker jeg udelukkende bare for, hvis nu han har en Sola eller et eller andet, som faktisk også er et vanvittigt kort at have i sin dæk her, en Sola. Fordi hun kan kopiere Zephyrus eller Kazakus eller whatever. Hvorfor er der ikke Kazakus i det dæk her? I do not get it. Mhm. All good. Alles gut. Vi er stadigvæk godt med her. Emrys kommer vi til at spille. Og det er kun minions in your hand, den dobler. Okay, stadigvæk vanvittigt kort. Stadigvæk vanvittigt value. Jeg tror, vi trækker et stort kort her. Rathian er udmærket. Vi kunne også vælge at spille ham også, og håbe på at trække en drag, og så måske lige discover noget med hende der, og lave noget mere lige for at få buffet nogle flere ting. Okay, det var et våben. Alright. Mhm. Så tænker jeg, vi discover en drag, som vi også får buffet med Emrys. Mhm. Lad os bare sige Nostormo. Mhm. Og så den sidste, der bliver buffet, er... Can only attack if you hero. Den gider vi ikke. Så det må være den der. Stealth, poisonous, whatever. Så det er altså også en god håndfuld kort, vi får buffet her, som bliver ulækker. Og vi skal simpelthen... Okay. Det er træls. Det er træls. Mhm. Men det er bare sådan der. Alright. Emrys, here we go. Yeah boy, Emrys er et kort. Hvad gør vi her? Åh, den havde jeg ikke lige tænkt igennem. Nu kan han hero power den der, det havde jeg virkelig ikke gennemtænkt. Det havde jeg virkelig, virkelig ikke gennemtænkt det der. Oh well. Oh well. Nej, det kan han ikke, fordi der... Eller jo, det kan han stadigvæk. Taunt, det er jo lige meget med hans hero power, okay? Okay, okay. Jeg tror til gengæld, når Stormer dem bliver god, når engang jeg nogensinde får tid til at spille den, fordi at han er sådan en thinky-thinky kind of guy. Han tænker alt for meget. Alright. Divine Shield Rush can't be targeted by spells or hero powers. Damn. Damn, son. Got a lot of value. Vi skal bare sørge for at udnytte det her. Det er ærgerligt, hun får alt for mange elementals, som healer hende alt for meget. Frostbolt. Mhm. Fik du stoppet den, og Heropon, så er du 6 mana tilbage. Jeg kunne godt finde på at bruge Deadly Shot, hvis ikke du spiller en low minion, som er ekstrem irriterende. Præcis, den der. Den er lidt træt af. Og den der kan han selv dræbe. Nej, det kan han ikke, fordi den dræber vi. Men så har min minion 1 HP. Hvad fanden er der sker, boy? Hvordan kan vi gøre sådan, der ikke er nogen 1 HP minions på bordet herefter? Jeg tror ikke, vi kan. Skal vi bare spille noget Stormo? Ah, han har selvfølgelig en sheep. Det er 100%. Han har en sheep, det er 100. Vi kan også spille den her og hammeren måske. Yeah boy. Yeah boy. Og så håber på det bedste her. Alright. Vi har meget damage her. Just saying. Vi har meget damage. Han healer selvfølgelig fuldt mere eller mindre, men vi har meget damage her. Potentielt.
som han skal passe lidt på. We got a lot of damage and a lot of value. Jeg er stadigvæk lidt skuffet over, at Kazakus ikke er i det her dæk. Har han egentlig brugt sin Kazakus ting? Det har han ikke. Han kunne sagtens have sådan en level 10 Ember OP spell, som vi skal til at håndtere. Han valgte ikke at bruge sin hero power. Okay. Hvorfor? Det var en free minion, hvad? Ej, misforstod jeg eller andet der? Okay. Syndragosa. Okay, så har han masser at bruge sin her. Okay, han har masser af ting at bruge sin hero power på. Got it. Got it. He got all kinds of stuff at bruge sin hero power på. Okay, det er til gengæld rigtig nice for os, det der. Bortset fra, han kan... Okay, vi vil virkelig gerne fjerne 3 i det der. Jeg vil bare ikke rigtig tid til. Okay. Skal vi bare gå minion så? Hvad kan den her? Wow. Rush, poisonous, stealth. Okay. Og så bare gå... Nej, så slår jeg min egen minions ihjel. God damn it. Jeg kan ikke heal, fordi det der, det er ikke en elemental, jo, det er en dragon. Det er sindssygt, det våben her. Mister ikke durability, når man har en dragon. Sindssygt. Okay, what do you do? Blizzard. Ikke en helt dum idé. Så har du stadigvæk nok mana til en hero power. Som heller ikke er en helt dum idé. En hero power. Ja. Der kom din elemental, og der kom rimelig meget face damage til mig. Discover a spell. Det tror jeg faktisk, vi gør som det første, vi kunne virkelig godt bruge et eller andet. Give a beast. Tæller det på... Wow. Okay. Damn, son. Hvor meget skade har han her? En del. Quite a lot. What to do? Væk med den der. Create a beast måske. Your beast have charge. Alt så godt. Yeah boy. Alrighty. Vi har et hissigt board her. Han har stadigvæk sådan en firestorm, hvad fanden det hedder det der, fire, den der laver 4 skade til alt, går ud fra, han stadigvæk har. Jeg har nogle big ass minions, takket være vores Emerus. Det her, det bliver et long ass game, også takket være vores Emerus og resten af vores deck. Heldigvis ingen Doomsayer, heldigvis ingen Blizzard, men Kazakus, han har ikke brugt sin Kazakus. Han må have en 10-kost Kazakus-spil, der bare er nuts. Hvis jeg søger spil den der, når Storm må bare, så han ikke kan sidde og tænke så lang tid nu. Du er nødt til at presse ham. Stress ham. Den her til gengæld, den var vanvittig at bruge på sådan en der. Oh, stealth, poisonous. Yikes. Og oh, rigtig høj. Og oh, der kommer en spil. 6 til alle minions. Men. Det er ikke helt nok til at dræbe mig. Boy. 3 skade der, det er nede på 20. Så 10 det, så er han nede på 10. 3 der, så er han nede på 7. Men jeg har ikke andet noget vel, der kan gøre ting, så jeg har. Nope. Your beast have charge. Den kan slå 4. 5, 6, 7. Jeg er godt nok tæt på at kunne finish ham her. I'm just saying. Men jeg tror, vi gør sådan her. Just to be sure.
Offentlig en af dem var det, jeg ville bruge det på. Og bruge på den der. Ej, jeg kunne bare få min minion, så havde jeg haft lethal. Shit, man. Jeg er ret sikker, jeg havde lethal. Jeg kunne buffe min minion, så havde jeg lethal. A3 mage spells. Den er vigtig. Jeg havde lethal. Jeg havde glemt, at jeg havde min buff spell. Det havde været nok. Første gang, jeg failer lethal. Nej, det passer ikke. I har sikkert lagt mærke til flere gange, jeg mister lethal. Okay, lav. God damn it. Ja, og så kan du hero power. Men du har 3 mana tilbage. Og jeg sværger, det kan ikke... Du har ikke... Det er bare så meget løgn, hvis det der... Det er en mother FN. God damn it. Okay, du har 7. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Got him. Yeah, boy. Det er fandme nice, det der. Det er nice. Det er mega, mega nice. Hvorfor er Kazako sikkert det? Det kan jeg. Please fortæl mig det eller andet. Hvorfor kan jeg ikke? Hallo? Er det med S? Kazak? Eller skal man stave hele ordet? Kazakus? Er det sådan der? Hvad? Hvad har jeg misforstået? Har de ikke adgang til ham? Jo, de har da. Kazakus, kan jeg ikke stave til ham? Hvad er det, han koster? Han har 3. Hvorfor kan jeg ikke finde ham? Det kommer at sige, at jeg har deleted Kazakus. Hallo? Hvorfor har jeg ikke adgang til ham? What? Jeg er en idiot. Det er selvfølgelig kun Priest, Warlock og Magic, der havde adgang til de der kort der. Det er alle de hardcore control decks, så jeg har jo ikke adgang til det kort. It all makes sense. Sylvanas Mirror. Jeg tror også, Sola kunne være ret sindssygt i den her type deck. Sola, hun kan jo ramme Zephyrus the Great, eller et eller andet sindssygt. En Emrys gange 2. Altså, hun kan virkelig ramme mange syge targets. Ja, det er faktisk en mini Sola. Choose a friendly dragon at a copy of it to your hand. Spørgsmålet om, vi skal spille ham for tempo. Det er Hunter, vi er op imod. Skal jeg lade være med at være greedy? Jeg har masser af value. Okay. Vi har så meget value. Jeg kan ikke spille den der. Jeg bliver nødt til at beholde den for tempo. Jeg tror faktisk, det kommer til at være en beslutning, som jeg er glad for. Det er en beslutning, der gør helt ondt ind i sjælen. Fordi jeg er typen, der sådan er. Nej, ham skal jeg bruge til alt muligt. Men det duer ikke. Jeg tror, jeg bliver glad for den her beslutning. Skal vi satse på, at vi trækker en 2-cost minion næste tur? Eller så får vi en lidt røvtur. Men jeg gad bare godt lige at komme så hurtigt ud på bordet som muligt, fordi han har et meget hurtigt dæk, ham der. Ja. Ej, jeg trækker sat med en 2-cost minion. Det er jo fantastisk. Det kunne godt være en explosive trap. Det er vi lidt ligeglade med. Vi angriber ikke hans hero alligevel. Destroy opponents left and right most minions. After your hero is attacked, summon a 300 with taunt. Eller destroy in random. Hvad er bedst her? Hvad siger vores curve? Næste tur, der har vi 3 mana, hvor vi kan spille en drage. Så har vi 4-5. Vi har faktisk masser. Hvornår kommer jeg til at spille noget der? Måske først late, faktisk. Jeg tror sgu, vi tager den helt store. Fordi nu har vi 3, 4, 5. Ej, det er en god tur for os. Jamen, jeg ved jo godt, at det er en explosive trap, boy. Det ved jeg jo. Taunt, whenever draw a card. Det her, det er jo value-kortet. Om man bare kan blive med at trække kort, men det er lidt for greedy. Det er for greedy. Er mit kamera tiltet på et eller andet tidspunkt? Cost one less for each minion that died this turn. Den tager vi. Den kan blive rigtig billig. Jeg tror, mit kamera det er tiltet på et eller andet tidspunkt. Hello? Altså, jeg har luret dig.
Det tror jeg lige, jeg gør på et andet tidspunkt. Det er altså ikke content. Oh god. Og jeg tror altså bare lige, vi bliver ved med at bare klære ting her. Og så siger vi... Hero power. Pass, tror jeg. Jeg har luret dig, boy. Jeg tror ikke, det er en god idé, at jeg begyndte på det her. Og nu står det faktisk okay, tror jeg. Sådan rimeligt. Nå. Tilbage til matchen. Altså, det er ikke en god kamp for dig, det her, hvis du tørtler på den der ekstreme måde der, boy. I'm just saying. Very clever. Næste tur kan vi spille noget big. Så det tror jeg bare, vi venter på, at vi kan. Han kommer til at hade mig, ham der. Han har bare sat sig selv i sådan en træls situation. Kill command. Du er klar over, at den har divine shield. Ja, okay. Hey, Frist, I reduce the cost of dragons in your deck by 2. Don't mind if I do. Oh. Okay. Fair nok. It is too late. Den, de har allerede buffet mine dragons. I'm sorry. It is too late, my friend. Altså, nu har jeg 7 mana. Nu kan jeg rent faktisk spille Crushing Walls. Det er ikke en god situation for dig, det her, Mr. Secret Man. Jeg er det mest value deck, der nærmest... Jeg har så meget value. Du fatter det ikke. Det kommer ikke til at gå godt for dig, det her. På nogen måde. I got so much value, you cannot even understand it. Lad os bare spille nogle store minions. Alright. Altså, er det ikke meningen, du skal så hurtigt som muligt dræbe mig? Okay, Ragnaros, fair nok. Bare du ikke rammer ham her. Ikke ramme min big boy. Okay, got it. Very nice. Very nice. Mhm. Så tror jeg, vi siger den her for at få noget... bum. For at få noget healing. Yeah, boy. Og så den der for at få fjernet den. Og så siger vi den der for at få den der trap af helvede til nu. Yeah. Nej. En explosive trap. Det er slet ikke regnet med. Hvor vildt. Dr. Boom. The wild card to rule them all. Det er en mærkelig match. Mærkelig match. Crushing Walls, det er næsten synd. Hvad var det? Reduce the cost of dragons in your deck by 2. Det er sindssygt. Crushing Walls kunne godt være aktuel her, I'm just saying. Crushing Walls, lad os bare gøre det. Og så siger vi BOOM! Alt der op noget sprøjtes snask. Hvad skal der her? Okay. Got it. Det her game, det er ved at være over. Det her game, det er ved at være over. Ja, det skulle ikke undre mig, at han lige fyrer nogle spells her nu. Han fyrer lige sådan de sidste spells her på mit face eller et eller andet. Og så spiller jeg Reno, og så er det GG. Han har nogle secrets til gengæld. Er det endnu en explosive trap? Nej, det er Highlander, så det udsætter faktisk os. It's time. It is time to even stuff. Har den divine shield igen nu? Har den aldrig haft divine shield? Okay, slået. Hey, Sephiroth, my man. My man. Yeah. Kan jeg have lethal her? Det kan være, at jeg lige først går og siger. Ej, han har taunt selvfølgelig. Griner, jeg har aldrig brugt det kort her før. Summon all friendly minion that died this turn. Silence a minion, så kan jeg komme forbi taunten. Deal 8 damage randomly split among all enemies. Altså, han er sgu meget griner. Alright. Snipe. Sniperino. Sniperino.
All right, boy. This is going to hurt your face. Det her, det er ikke her, det griner han. Jeg er lidt træt af, at Kazakos ikke kan komme her til gangen. Mere taunt. Charge. All right. Destroy a random enemy minion. Har jeg 4 skade et eller andet sted? No. Jeg har 2 til gengæld. Jeg kan til gengæld gøre sådan her. Yeah boy. Og så kan jeg gøre sådan her. Og så kan jeg gøre sådan her. Og det er, hvad man kalder ulækkert. Wow. Jeg tror måske, det her er over. Jamen, i lige måde. I lige måde, homeboy. Jeg tror, det her det er en lille smule over. Jeg er ikke sikker på, det sådan er helt over. Og så alligevel. I'm so sorry. Damn, son. Damn, son. Jeg er glad for, at det her det er dækket det er røvshort, fordi jeg har som sagt smidt rigtig meget dust i det. Har de heller ikke adgang til Sola? Er det med S? Sola? Hvad er det, der foregår? Hvor, kan jeg ikke stave til ting længere? Sola? Det er hun ikke Sola? Hvad er det, jeg ikke fatter? Jeg kan ikke finde nogen kort i dag. Jeg er idiot åbenbart. Sola fra Hearthstone. HS. Hearthstone. Sola the Gorgon. Præcis. Er hun bandet eller sådan et eller andet? Eller er det endnu et af de der kort, jeg ikke kan... Sola. The. Go, the Gogger. The Gorgon. Ja. Hvad fanden? Så vi skulle da wildcards. Så. Hun bliver så altså nødt til at komme her i bare for endnu mere value. Hvad kan vi smide ud for endnu mere value? Dragon Breeder, Corrosive Breath er nice. Vi skal have en træer ud for at smide hende i. If you hold a dragon, deal 2 damage. Det er virkelig også et godt kort. Unleash the hounds. Du bliver nødt til at ryge, Unleash. I'm so sorry. Anyways, boys. Jeg håber, jeg liker den her video, hvis I er nede med det Hearthstone. Tusind tak, fordi I har set den her video. Det er simpelthen sjovt, det dæk her. Det håber jeg også, I synes. Vi ses i den næste video. Hej.